Ja, gør lige det. Kom nu, Niels. Ja, men Rikke, hun har sgu da været længere om det der. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Altså, jeg vil sige, du håber ligesom en gammel kælling. Jeg tror sgu da bunden. Kom nu! Der er snart mere strøm på. Ja, begge dele sgu. Kom nu! Ja, min bedstefar, han fjerde mere i benene end noget. Han har så godt nok fået begge ben sat over, men det er så lige møg. Kom nu, Niels. Ja.